Yes, velkommen. Jeg har altså husket mit kamera. Jeg skal lige have min handske på og kameraet. Den der armrem sikkerhedssnor lige på mit håndled. Så hvis jeg taber kameraet, det ikke ryger på jorden. Jeg skal lige have min handske på. Der er også blevet koldere. Det er så den forkerte handske til den anden hånd. Jeg skal lige have den anden handske på her. Og jeg har jo den der rem på min hånd nu, så det er sådan lidt besværligt, og jeg har jo noget, der sidder på min hånd her. Yes, klokken er tirsdag, og den er kvart i et. Den der ukrainske præsident Zelensky, han er lige ved at tale. Lige om lidt til hele Folketinget. Men nu er jeg besluttet for, at nu vil jeg ud og gå. Det er vigtigere for mig. Jeg holder mig til mine egne planer. Jeg har ikke tænkt mig at gå i dag, fordi jeg er lidt træt. Det har været i går også sidst på dag. Og nu besluttet jeg for, der er jo dejlig sol. Det var der i hvert fald lige før. Solen skinner. Det vil jeg være forår. Så nu er det vigtigere for mig, at jeg går en tur nu. End at jeg skal høre en eller anden præsident ned fra Ukraine og tale en halv time. Han vil jo bare have nogle flere våben og flere penge. Jeg skubber lige det her. Der er noget galt med det kamera. Det bliver ved med at pege ned i jorden. Så jeg skal lige rette det op. Med jævne mellemrum. Jeg tænkte mig at gå ned forbi NATO og så hen over motorvejen, så ned til forbi Lottenborg og ned til Kongevej, ned ved Sorgenfri Slot. Og så gå hjem igen. Ej, i stedet for at jeg vader ned mod Furesøen, så kan jeg jo gå ned mod Lyngby. Jeg kunne lave sådan en runde, gå ned mod Lyngby Stadsbiblioteket, så rundt der. Og så hjem af den der søpromenaden jo. Men det er jo hver dag, jeg skulle gå og hilse, så blev jo mange hundrede videoer. Så vi gør det lige igen i dag her. Det er jo rigtig dejligt vejr. Jeg tror, jeg er nødt til at tage den handske af her. Fordi jeg skal hele tiden være klar til at trykke på og justere kameraet her. Yes, vi kan også cykle lidt fremad for at komme lidt videre. Det tager 100 år at gå. Det tager lang tid at gå. Det ser på min røde mountainbike, der larmer. Yes, det er så irriterende. Kamera her hele tiden bliver nødt til at... Så skal jeg trykke to gange hele tiden for at justere kameraet. Men jeg har lige købt det her. Jeg er lige begyndt at afdrage på det. Jeg kan ikke købe nyt. Jeg skal ikke have mere lån og afdrag.
Men flot vejr igen. Jeg er glad for, at jeg kom ud. Eller det er sådan mest glad for, når jeg kommer hjem, så er jeg glad for, at jeg har været ude. Jeg skal ikke så langt. Vi skal bare ud og gå lidt, og så hjem igen. Yes, vi kan også trække her. Ej, hvis jeg skal gå og filme her hver anden dag, så bliver det jo altså mange videoer. Jeg kommer til at skal bo her måske op til 2 år mere. Men det er så her kommer til at leve en stor del af mit liv. Det er ikke noget at gøre noget ved. Det er ikke det værste sted at havne her. Der kunne jo bo et eller andet trist, betonghetto, som jeg har boet i. Ligesom oppe i Helsingør, der boede jeg, og det der kæmpe Vapnagård. Havde jeg en etværelseslejde deroppe. Jeg sad butters alene der flere år. Der var 6-27 år eller sådan noget. For jeg var 6-27 år til næsten 30. Yes. Men ved du hvad, det er 25 år siden. Snart 30 år siden, jeg er 25 år gammel. Jeg kan jo næsten, det er så mange år siden, jeg kan ikke huske det. Jeg gider ikke gå og tænke på, hvad der skete for 20 år siden, eller 30, eller 10 år siden. Jeg kan ikke bruge til noget nu. Jeg er 55 nu, og nu er jeg her. Og så må jeg jo tage udgangspunkt i mit liv lige nu. Altså, jeg er her på førtidspension, og jeg er 56. Og har de der lån og alt muligt. Altså, de lån bliver betalt tilbage, hvis jeg får tid nok til det og ro nok. Men det er ikke sikkert, at jeg gør det, fordi der sker jo hele tiden også noget omkring mig, jo. Coronavirus, pandemi ude i verden, jo. Og nu har vi krig i Ukraine og alt muligt. Og krig i Europa også, måske snart og sådan noget. Fødevarepriserne stiger. Alting stiger, energipriser, el og alt stiger, benzin og sådan noget. Det er måske kun lige starten på det. Men jeg laver billigt, så maden skal jo så stige nærmest til det dobbelte. Så har jeg ikke råd til dem, så må jeg leve af vand og brød. Nej, jeg har jo 3.000 kroner mere om måned, om snart kun et år, jo. Så fødevarepriser må nok stige hele det næste år, men så har jeg så 3.000 mere måneder om et år. 1. juni. Så selvom fødevarepriser bliver fordoblet fra nu af indtil 1. juni næste år, så klarer jeg nok også lige der, men selvfølgelig ikke jeg kan ikke blive ved med, at jeg har 1.000 kroner tilbage i måneden. Hvis man har 1.000 kroner tilbage i måneden, så kan jeg jo ikke blive ved at betale de lån, jo. Hvis alting bliver dyrere, min husleje stiger, og mad, alting stiger, jo. Men så må jeg bare købe det mindre og billigere.
Yes, man kan få sådan en Volkswagen minibus. Problemet er, at de koster så bare 500.000. Jeg tror, det var sådan en moderne Volkswagen Westfalia, sådan en mini-autocamper. De koster altså også over 500.000 for ny. Det er i hvert fald en god farve. Den farve kan man da se i hvert fald. Det er også samme farve på min hue. Yes, det er derfor jeg vælger den hue jeg bruger til cykel, når jeg cykler, så man bedre kan se mig i trafikken. Så tænk bare på en lille rundt, gå hen over den der motorvejsbro. Og så forbi Lottenborg der. Du kan også gå igennem kirkegården og gøre det kortere. Men så skulle jeg have gået en time siden, ja. Men fra i morgen bliver det altså iskoldt igen. 5-6 grader og frost om natten. Det er ikke sikkert, at jeg får lyst til at gå tur i morgen. Det er så set kun det er et afdrag, jeg skal vælge ikke at betale, så vil jeg have penge nok. Jeg betaler jo 4 afdrag, 1.500 jo. Men det gør jeg altså ikke. Jeg har betalt på dem over 3 år snart. Jeg har 2 online-lån og 2 kassekredit, jeg skal betale 1.500 på hver år. Det er jo alene 6.000 år. Så hvis jeg bare havde 1.500 for en af dem. Yes. Så har jeg det der frivillige for lige 500, så det er alene de 5 ting er 6.500.
Altså alene de der to afdrag til kassekredit, det er jo 3.000. Og så to afdrag til online lån, det er 3.000 jo. Det er 6.000 i det hele, det er jo allerede alt for mange penge jo. Så er der det der frivillige forlig, 500. Det er 6,5, og så betaler jeg jo restskat også jo. Jeg får jo udbetalt, jeg ved ikke, om det var 600 kroner mindre hver måned nu. Fordi min restskat og YouTube-penge blev trukket direkte af min førtidspension. Så altså alene de der ting, det er jo lidt over 7.000. Det er 7.000, og så kommer der afdrag til det kamera, jeg har i hånden her. Og en mobiltelefon, 1.500 kroner om måneden, ja. Så det er altså over 7.000. 7.300 kroner eller sådan noget. Nej, det er ikke bare 7.000, det er altså mere end 7.000. Der er 7.300 eller sådan noget. Jeg siger bare 7.000. Men 7.000 kroner ud af en lille førtidspension, det er jo sindssygt mange penge. Og det er jo udover min husleje, nogle elregninger og alt muligt. Min elregning er jo stadig tredobbelt nærmest. Fra lidt over 800. Over 2.000, så jeg aner ikke næste gang, hvad min elregning er på. Om den er på 800, eller 2.500, eller 3.000, eller hvad det nu er. Så min YouTube-penge den 25. april, de skal altså gemmes til elregning, i hvert fald 1.000 kroner af dem. Så jeg skal gå her hver anden dag og gå og filme. Det bliver jo flere tusind videoer på to år jo. Hvis jeg går en tur time hver dag, det er jo tre videoer hver dag. I 600 dage, det er jo 1.800, det er 2.000 videoer. Og det er nogle gange er min jeg går to videoer, det er jo nærmest i 10 dele, fordi så går jeg lige Lidl og sådan noget.